Vi skal læse fra profeten Daniels bog, kapitel 9, vers 24. 70 uger er fastsat for dit folk og for din hellige by. Før overtrædelserne bliver tøjlet, synden blagt til ophør og skylden solet. Før den evige retfærdighed kommer. Før profeternes syner bliver besejlet og det højhellige bliver salvet. Se, det her vers rummer ufattelig store dybder. Og jeg skal slet ikke komme ind omkring det hele. Det, som jeg synes er interessant i forhold til adventstiden her, ej, det er der mange ting, der er, men det ting, jeg ønsker at fremhæve her, det er det her med, før den evige retfærdighed kommer. Prøv at smag på det. Altså, når Jesus vinder og vandt sejr for os, så er det ikke bare, fordi han tilgiver os for den ene ting, vi gjorde forkert. Så er det ikke bare sådan, at når jeg rammer ved siden af, så skal jeg huske at komme til ham, og så vil han tilgive mig. Han har vundet evig retfærdighed for mig. Alt er solet. Alt det, jeg tidligere har gjort, alt det, jeg gør nu, alt det, jeg vil gøre af overtrædelse og synd, det har han solet. Hvis jeg vil tage imod det, så har jeg del i den her evige retfærdighed. Så virkningsfuld er hans præstetjeneste for mig.